Hvordan tror du, at han vil blive hypet efter sin død? Vil han blive større, end han har været, tror du? Ja, det tror jeg da. Jeg tror, man vil glemme den nedtur, som Eddie også er inde på, kendetegnet afslutningen på Michael Jacksons liv. Historien har ikke været gode, og anmeldelserne var heller ikke gode, og han blev afskrevet i amerikansk kultur, og blev afskrevet som en, der blev til stadighed mere mærkværdig. Og det tror jeg vil vende nu, og man vil huske Michael Jackson for alle de bedste sider, og det enorme bidrag. Han er ikke bare til amerikansk kultur, men til verdenskulturen. Som det er faktisk allerede sket, kan man sige. Ikke? Man kan sige, den måde, som de der spontane hyldsreaktioner, der har været over hele verden, blandt andet foran Apollo Theater her for nylig, hvor man ser kæmpe store forsamlinger af mennesker i Moskva. Altså, der bliver sunget, der bliver moonwalket, og det vil jeg sige, som fan, så er det da virkelig noget, der gør godt at se, altså, at, fordi jeg var bange for, at manden han ville blive husket for livsforlængende ildtelte og køb af elefantmandens knogler. Og turnere rundt sammen. Ja, altså turnere rundt sammen med en chimpanse og sådan nogle ting, ikke? Og ikke mindst også pædofilianklagerne, som jo også var med til at få hans stjerne til at dale, ikke kun i afroamerikanske kredse, men altså også i alle andre kredse. Og nu er det ligesom om, at nu står musikken tilbage. Og det synes jeg, det må være det væsentligste, fordi vi ved ikke helt præcis, hvad der er sket. Jeg ved godt, at han indgik et forlig omkring de pædofilianklager. De andre anklager blev han frikendt. Så det er musikken, der står tilbage, og det er det vigtigste. Det er sådan, det skal ud. Ja, det er jo derfor, der er derfor andet, der skygger over. Jamen, det er jo det, der har skabt manden. Altså, det er jo kun musikken. Det er jo ikke på grund af, at han lige pludselig rejste rundt med en abe eller sov i livsforlængende telte. Det er musikken, og det beviser bare den kraft og storhed, som musik den har. Vi sidder lige nu og venter på, at mindehøjtideligheden skal gå i gang i New York i Apollo Theater, og vi har altså vores reporter Louise Witt inde i køen. Der skulle være sort af mennesker ude foran Apollo Theater, og Louise Witt, hun fortalte for et øjeblik siden, at alle de her fans, de vil blive lukket ind i grupper af 500-600 af gangen. Der vil blive vist en lille film om Michael Jackson, og så får fansen altså mulighed for at højtideligt holde deres kæmpe idol. Jeg ved ikke, om vi har Louise Witt med os. Det har vi ikke. Her ser vi altså direkte billeder. Og udover, at der skal vises film, og at fansen altså har mulighed for at lægge blomster, og hvad de har lyst til at skrive små breve til Michael Jackson, så skal der altså også holdes en tale af mennesker, borgerrettighedsaktivisten Al Sharpton. Nu har vi Louise Witt klar ude foran Apollo Theater. Louise, fortæl os lige om, der er nogle af alle de her mange 100.000 fans, der er ved at blive lukket ind i Apollo Theater. Det er der, så jeg har lige fået lov at komme ind det allerførste hold. Jeg fik lejlighed til at tale med et par stykker af dem, de var selvfølgelig rigtig glade. Nogle hoppede og dansede hele vejen ind ad døren, og andre gik bare mere stille og roligt. Der er jo flere af dem, der slet ikke har sovet hele natten. En fyr stoppede op og sagde til os, det her er det mindste, jeg kan gøre for Michael Jackson. Jeg talte også med en dame, som har stået her siden i aften, som sagde, om det så havde været 3 dage eller en uge. Jeg bor lige rundt om hjørnet her i Harlem, og jeg vidste bare, at jeg ville ind til det her arrangement. Så de var glade. Der var også en del familier med børn, faktisk, og et par ældre og nogle handicappede i kørestolen, som blev lukket ind som nogle af de første. Så nu begynder det første show inde i teateret, lige herinde, hvor jeg står. Flere har også fortalt mig, at de er ret trætte af den her negative omtale. Altså, selvfølgelig dels af Michael Jackson, da han levede de sidste 15 år af hans liv, men også især her efter hans død. Altså, alle de kontroverser, der foregår nu omkring hans børn, hans testamente og dødsårsagen og obduktion osv. osv. De synes, at det har været for negativt selv efter hans død, og de glæder sig til at komme her i dag, og i stedet for at fejre hans liv og hans musik og alt det positive, som han står for dem. Hvorfor er det så vigtigt for alle de her fans, Louise, at få muligheden for at vise Michael Jackson den her sidste respekt? Hvad siger de om det? Jeg tror, det hænger sammen med det, jeg lige nævnte før, altså, at de føler, at det har været et meget negativt billede, der har været tegnet. Et billede, som de slet ikke kan kende. Jeg talte med en dame, som sagde, at jeg lytter slet ikke til alt det der. Hun sagde, at hun havde omdøbt TV-kanalen CNN til constant negative
news, altså konstante negative nyheder. Hun kan ikke forstå, hvorfor der ikke var mere omtale af Michael Jackson, hans musik. Hun sagde, at den kærlighed, som hun synes, han havde givet til verden, og alle de følelser, han havde udtrykt. Det er et synspunkt, der går igen, synes jeg, at, at de har lyst til at vise, at, at han også var en kunstner, en person, som stod for meget andet end alt det, der kører i medierne nu. Så er der selvfølgelig også det, at mange af dem er vokset op med hans musik. Man kan se i køen her, det er meget rørende, synes jeg, at det er virkelig alle generationer, alle lag af samfundet repræsenteret. Altså Michael Jackson var en kunstner, en artist, som nåede vidt og bredt ud i verden. Der var også en, der nævnte sommer. Hvordan kan det egentlig være, at Michael Jackson blev en superstjerne, før vi havde mobiltelefoner, internet og alle de her platformer og kanaler, som stjerner bruger i dag til at blive kendt? Det er jo faktisk rigtigt, at han var en kunstner, som formåede at blive verdenskendt uden alle de her elektroniske hjælpemidler. Altså, hun sagde, at for hende havde han et budskab. Han stod på noget, som åbenbart mennesker over alle i verden har taget til sig. Altså især her i Harlem. Her i studiet blev der for lidt siden sagt, at man nu forsøger at gøre Michael Jackson sort igen, fordi han har så stor betydning for den afroamerikanske del af den amerikanske befolkning. Men du siger, at du ser folk fra alle grupper i samfundet, alle etniske grupper ude foran Apollo Theater. Nej, det vil sige, heroppe i køen, og især i den forreste del af køen. Jeg er jo i Harlem nu, og det er primært afroamerikanere, der står her i køen. Men jeg synes, det har været sjovt at opleve i New York de seneste dage, at det har været en meget bred reaktion. Altså, det er tydeligvis ikke en sort kunstner, eller et sort idol, et sort ikon, han har været. Men derimod en kunstner, som netop har fagnet bredt. Altså, det har været tydeligt, når man har simpelthen gået på gaden, eller stået og ventet ved et lyskryds. Stort set hver eneste bil, der holder og venter for rødt lys, der brager der Michael Jackson hit ud af højtalerne. Men jeg kan godt se pointen i, at i hvert fald her i Harlem og i dag, er der pludselig mange, der taler om, hvad han har betydet for den afroamerikanske befolkning, og han jo netop var en pioner dengang, altså, som jeg også nævnte tidligere, var en af de første sorte kunstnere, der blev spillet på MTV, og at det er sjovt at se, hvordan han pludselig igen får en revival heroppe. Altså, der er også mange, der står her med t-shirts på alle mulige former for Michael Jackson, minde-t-shirts. Da jeg var heroppe for et par uger siden, der så jeg ikke nogen af dem. Der var det Obama over hele linjen, så jeg tror klart, der er en pointe i, at Harlem pludselig har genoptaget Michael Jackson, eller at man pludselig husker mere på noget af det, som han også har betydet for den store, den afroamerikanske kultur. Lige nu ser vi direkte billeder altså fra udenfor Apollo Theater i Harlem. Og man kan jo tydeligt se, at der er sort af mennesker. Der er mange af Michael Jacksons fans, som venter på at komme ind og højtidligt gøre hans minde, eller mindes deres store idol. Hvad skal der ske, Louise? Prøv lige at sådan opsummere bare ganske kort, hvad det er, der er meningen, der skal ske inde i Apollo Theater. Ja, det vi har fået at vide, som vi stadigvæk venter på, det er, at teaterets direktør kommer ud sammen med pastor Al Sharpton, præsten, som også var en god ven af Michael Jackson, og siger mindeord. Vi har ikke set dem endnu, så jeg ved ikke, om de har været at blive indenfor. Der er meget stor sikkerhed omkring arrangementet her. Der er både teaterets egne vagter, der er også en masse politifolk udkommanderet for at holde styr på mængderne. Men nu er det første hold jo blevet lukket ind. Første 600 fans, de skal så se en film. Cirka en halv times mindefilm om Michael Jackson. Der vil være DJ's derinde, der spiller hans musik. Og bagefter har de mulighed for at lægge blomster, lægge gaver. Uden så, lige ved siden af teateret, der er der en byggegrund med et plankeværk, som er blevet dækket af en langt hvidt banner, hvor de første fans allerede har været og skrive deres hilsner. Så det er meningen, at det banner i løbet af dagen og de næste dage skal fyldes op med blomster, hilsner og beskeder fra alle de besøgende, der kommer herop. I dagen igennem vil der så være nye fans, der bliver lukket ind. Hele seancen derinde tager ca. 45 minutter, så kommer det første hold ud, og så det næste hold skal blive lukket ind. Og sådan går det dagen igennem indtil i aften. Tak skal du have, Louise Witz. Og vi skal tilbage her i studiet, hvor jeg har besøg af Mads Fuglede, USA-ekspert og også musikskribent, forfatter og stor Michael Jackson-fan, Eddie Michel. Eddie Michel, tusindvis af fans bliver lukket ind 600 af gangen for at
tænde et lys, skrive et brev, lægge en blomst. Hvor vigtigt for dem er det, tror du? Eller hvorfor er det så vigtigt? Det er jo tydeligvis meget, meget vigtigt for dem. Og sådan, det er jo ligesom, hvad der ligger i den der berømmelsens anatomi. Altså det der med, at man er så berømt, at man har så mange fans, og man er så stor fan. Nu der sker noget, ja. Går de i gang i Apollo Theater. Lad os høre, hvad der bliver sagt fra scenen. This is about you. And last Thursday, when we all heard the shocking and saddening news about Michael's passing, we were, just stunned. So I just want to let you know that some 40 years ago, Michael and his brothers, the Jackson brothers, they weren't even the Jackson 5, had their start right here on the Apollo stage. Okay. Michael is the king of pop. Right? He did so much to revolutionize this genre, and the impact of his music is tremendous, and it's his legacy. And so Michael was like many Apollo legends because he was about stretching boundaries in his artistry as a singer, as a dancer, as a songwriter, as a video artist, and the consummate individual. But Michael was an extraordinary performer and a kind and generous human being. And so, while he went on from the Apollo stage to achieve international fame on an unprecedented level, to us and to all of you, he's family, because he started out here. So, in the coming weeks, Michael Jackson is going to receive well-deserved praise and salutes from all over the world. But, when this community heard of his passing, a very remarkable and wonderful thing in Harlem happened. You began coming and standing under the Apollo marquee and began celebrating Michael's life. The gathering was spontaneous and beautiful in its simplicity. It brought honor to our theater and was something that we are all very proud of here at the Apollo. So today is an opportunity for the Apollo to open its doors and give something back to all of you. I want to thank our radio stations, WBLS and KISS and Hot 97, who for the next hours are going to play Michael's music, which spans 40 years. But before we begin, I want to introduce someone to you who is not a stranger to you, to our stage. Although Reverend Sharpton has been a steadfast supporter of the community and of this theater, today he comes before us as Michael's true friend. So, ladies and gentlemen, Reverend Al Sharpton.